Ja, god start af Kojo. Festus, men det er, først det er, ud her. Ja, Henrik Larsson, men Kojo er med, og Festus er med. Det er et tæt løb. 6.72 bliver den vundet i, de er altså ikke langt efter. Festus Asante og Kojo Musa, vi har lige været vidne til en fantastisk 60 meter finale. I tager anden og tredje pladsen. Festus, for anden gang i år, klarer du EM-krav. Du beviser, du god form. Ja, det er det, og det er det, vi arbejder imod i hvert fald. At være i god form op til EM. Så, ja. Det er jo et rigtig stærkt felt. I slår blandt andet Odin Rose fra Sverige. Har du slået ham før? Nej, jeg er ikke. Jo, jeg slog ham i mandags, hvor vi fik samtid. Så ja, jeg har slået ham for, og det var mod også at slå ham i dag. Kojo Musa, du bliver nummer 3. Du løber 6.79 personer rekord. Hvad er det for en følelse, du står med nu? Jamen, jeg er selvfølgelig glad, det er, men samtidig så er det sgu lige, det er lige den 100-del, jeg mangler. Men helt klart fedt, at jeg får en PR her. Hvis vi taler om dit løb, hvordan er din start i dag? Jamen, jeg kommer faktisk ret godt ud, men får ikke lige executed ordentligt de sidste 20 meter. Kojo, du har også noget genetisk baggrund. Hvordan er det nu der? Jamen, min far han er geneser, og min mor er dansker, så jeg er halv geneser. Så er der sådan en speciel bånd mellem jer? Der er i hvert fald nogle gener, der stemmer overens. Det er der nok. Tak skal du have, Festus. Vi ønsker dig held og lykke til EM, og vi håber også, at Kojo, du klarer kravet næste uge i Skive. Tak.